Jeg hedder mig her, Bøje Nielsen, og jeg har så drevet landbrug her sammen med Margit indtil i efteråret og mine drenge. Og skal jeg tænke tilbage på nogle minder, så tænker jeg på, at da drengene var små, og de kom ud juleaften og hjalp os færdig, for eksempel, eller gik med ud og kiggede til en syg ko, gik en tur i marken for at kigge om majsen eller græsset, der var spiret. Og så tænker jeg egentlig også meget på alle de unge mennesker, vi har haft ansat, der har givet sig helt og engageret sig helt i driften her.